God aften og velkommen til Broby News anden dag på Dramaugen. Til at starte med har vi Adam, som har været ude og snakke med Christian Pryds og Morten A. omkring Dramaugen. Jeg sidder her med Morten og Christian Pryds, som fortæller os lidt om, hvordan det er til skuespillertimerne. Det er sgu lidt kedeligt, men det skal jo læres jo. Og så, ja, det skal det jo. Og så bliver det rigtig fedt. I sidste ende er det fedt. Er I på nogen måde nervøse over for at stille op foran alle de mennesker? Lidt kan man godt sige, fordi vi øver det jo, så nej. Og vi har lavet en masse øvelser, så har man trænet at sige, at vi slet ikke er så signalt mere, faktisk. Vi er rutineret. Ja, det er jo godt. Hvad er sådan noget med replikker? Kan I også huske det, eller er det vanskeligt med det? Ja, vi kan jo nok huske vores kram, jo. Velkommen for at døjse. Jamen, det glæder vi os alle sammen til, så vi vil sige tak og farvel. På gensyn. Adam har også været oppe i design for at tage en snak med Magnus Tolstrup om, hvordan det er at have design her. Okay. Vi står her med Magnus Tolstrup fra design. Vi kan stille ham et spørgsmål. Hvordan er det at have design? Ja, design det er jo et bredt fag. Vi bruger hænderne, og vi arbejder på surmaskiner og syr tøjet. Er det ikke svært at sy? Jo, primært så er det dem, der har erfaring med at sy på symaskiner, der syr, mens de andre lige hjælper til med andre ting, som at finde huller i tæpper, der skal lappes. Så er de altså mega nede? Nej, de er ikke nede. De er bare til at brænde måder. Vi siger tak til Magnus. Nu smutter vi ned i scenografi sammen med Adam, hvor Frederik Sørensen fortæller lidt, hvad det handler om. Seriøst nu. Jeg sidder her med Frederik fra scenografi. Prøv at forklare lidt om det. Vi laver flag og sådan noget, og bygger, henter ting til scenen også og sådan noget. Bygger i scenen? Nej, det er der andre, der gør, tror jeg. Det er der andre, der gør. Så vi skal bare hente tingene til scenen, for så scenen den kan blive bygget op, og så har vi nogle, radiser eller sådan noget. Hvad fanden hedder det nu? Radiser? Ja, hvad fanden hedder det der? Statister. Nej, ikke stativer. Hvad fanden hedder det andet, mand? Det der, du ved, de der over, mand. Flasker. Rekvisitter. Rekvisitter. Dem handler vi også. Henter I dem her? Ja, og det er os, der fører tingene ind på scenen og tager dem ud igen, og ind igen, og ud igen. Så det er meget hyggeligt, hva'? Ja, det kan vi godt kalde det. Ja, det er hyggeligt. Ja, vi siger tak til Frederik. Tak. Vores reporter Kwang har været nede for at finde Sally og Tine og fået at vide, hvad stykket rent faktisk handler om. To. Og hvad handler stykket om? Der er du der. Stykket det handler om en ny start, rejsen fra Danmark til USA på et skib, og der er en masse forskellige mennesker med, som har nogle forskellige personligheder og roller og fortider og fremtider, ja. Skæbner. Ja, skæbner. Det er det, der handler om generelt. Ja, det er egentlig bare det, der handler om generelt. Snakker vi højt nok? Ja, vi har selv fået nogle af rollerne som stykket. Ja. Ja, nej. Som er i stykket. Det er dummere. Og jeg er dum, hun er dummere. Tydeligvis, åbenbart. Jeg er Ip. Jeg er Bo. Og vi er, altså, er vi tilfredse med det? Selvfølgelig er vi det. Ja, det er det, vi gik efter, jo. Det er det, vi gik efter, og vi kæmpede for det, og vi fik det. Vi fik det kraftedet, mand. Ja, hvad er vi vandt en kamp, Julie. Vi vandt en kamp, og vi vandt den kamp, men vi fik Ivarbo. Sejr! Vores reporter Kwang har været nede for at finde Ivan i musiklokalet, og han har været meget villig til at give en interview.
Hvordan gør det i Messe? Det går rigtig godt. Vi får øget en masse, og der bliver sunget rigtig meget og spillet rigtig meget for de forskellige personer. Og jeg synes, det er rigtig spændende, og der er et stort tidspres. Okay. Hvad er det for nogle sange, du synger? Altså, jeg synger stort set alle sange, der er, men når jeg også er på skuespil, så har jeg rigtig fået vide, hvad for nogle sange, der er endnu. Men det er i hvert fald Hjertestarter og Sømænd om bord og Endes op. My love, there's only you in my life, the only thing that's right, my first love. Det var alt for mig i dag. Kan I hygge? Jeg på den maskine! Jeg var med! Jeg klarer mig! Hvad skal vi med trus? Hvad skal vi med trus? Eller den første ting? Ej, men skud, giv mig alligevel med dig. Farveler.